Det her, det er en tale, der handler om at faktisk at glemme at leve livet rigtigt, fordi man hele tiden lever i en eller anden drøm, eller både om det, der skal ske i fremtiden, eller om det, som allerede er sket. Den hedder Livet levet i erindringen. Den lyder sådan her. Man kan gå gennem livet med en pose over hovedet, byde sin dag velkommen i afmagt og navigere uden om smerten som en søvngænger, bevidstløs og uden et endeligt mål. Stik ben ud over kanten af sengen og forbande vejret og opvaskemaskinen, der pludselig valgte ikke at vaske. Den, der ligger ved siden af på 10. år, og de tynde travler af tidens spor på kinden efter en pude, der føles blød, men alligevel efterlader et delta af mærker. Man kan leve uden virkelig at leve. Man kan overleve meget længe på den måde. Med smagen af metal i munden og en lammende træthed i nakken. Man kan dukke den nakke for længe. Og sådan går tiden. Hun har jo selv valgt at leve med mig på denne måde og de her præmisser, sagde han over sin sushi-tallerken, på det, som hun troede var en date, men viste sig at være et tidsfordriv eller en flugt, for konen sad derhjemme med børnene og ventede. Hvordan vil jeg selv leve? Ikke sådan, tænkte jeg, med en pose over hovedet og en mand, der hellere vil elske med andre end med mig. Hvordan orker du at arbejde så længe, sagde en kvinde i en elevator, der lugtede af røg, mens jeg krammede tasken med kildevand og æbler og følte mig rig efter en lang arbejdsdag. Klokken var lidt over 9, og jeg tænkte, om hun ville stille det samme spørgsmål, hvis hun selv var tilfreds og midt og i live. Der er ikke så mange skud i livets bøsse. Der er ikke så mange muligheder for at sætte nogle nye scenarier, hvis du bare lader tingene ske og dagene gå og ikke forhandlet i tide. For livet lukker sig om os med vanens mægtige klo, og det er så ufatteligt svært at vriste sig fri. Og jeg tror ikke på den her venten. På manden, der måske kommer hjem på et tidspunkt. Den næste solskinsdag, en lottokupon, eller længslen efter at lukke PC'en, når viseren rammer fyraften. Hvis livet leves i erindringen, eller drømmen om det, der skal ske om lidt, fordi det, du står med lige nu, er ubærligt, så er det jo ubærligt i sig selv. Det er et liv med bøjet nakke. Livet bør leves med nakken tilbage, åben for ham og for det, i et suk, med et håb, i et brøl og til stede. Skal der vente, spørger der være i længsel, mens man handler med udsigt til et muligt mål med en plan og i glæde. Vi kan muligvis ikke være lykkelige hele tiden, men hvorfor ikke gøre et forsøg? Nære den sult, der optræder i mellemrummene, og forbedre det, vi har. Livet skal ikke leves med drømmene om det, der kan ske, men i vished om, at det sker, og fordi du selv har valgt at skubbe til processen. Og det var en tale fra den bog, der hedder 10 taler om at slippe frygten.